Hvad plejer der at være? Gode ting. Okay. Det er helt derovre af, du tænker, ikke? Jo. Jo. Der er flere foran os. Og lige så du ved det. Det er da også nyt, det derovre her. Ja. Ja. Skal vi bare holde på det? Ja, ja. Åh, der er mange foran os. Vi håber på, at vi kommer først. Til en af husene. Der er vi helt bag os. Der er bare det første hus. Vi kommer ikke ned på det første hus. Vi går efter det bagerste her. Jeg tager det der blå hus, det store blå. Der går nok en, der lander ovenpå, men jeg håber på, at jeg kan komme først. Jeg har en grøn shotgun. Jeg prøver bare at gå mok derinde. Jeg fik en. Jeg har fået en. Jeg drikker lige. Ja. To skutter. Overlev, overlev. Ja, han er knocked down. Jeg har fået en bål. Jeg sætter det lige op, så jeg får liv, okay? Nå, jeg kan ikke... Hvor er du oppe på taget, eller hvad? Jeg er oppe på taget, ja. Nå, okay. Jeg kommer ned lige om lidt, jeg healer lige. Jamen, ham den anden må komme lige på et tidspunkt, ikke? Eller har du slået ham ihjel? Har du slået ham helt ned? Ham der... Ja, ham der... Jeg er knockdown, han er slået ihjel, ja. Der kommer granater nu. Han er død. Ja, der ligger våben herude. Hvor er du henne? Du... Den. Jeg er lige udenfor. Og vi er ret lang vej, og det er så du ved det. Ja, jeg kommer nu. Åh, oh, fedt. Ja. Skal du bruge det her? Ja, tak. Jo. Der er en chest bag os. Hvor er han? Her? Jo. Ja, det lød sådan. Kan jeg godt høre. Derinde. Nej, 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 nede, nede. Åh? Oh. Nede. Bag barn, dernede. Nå, der! Jeg har en riffle til dig her også. Tak. Nå, vi skal bare ud på dem. Vi er travlt. Åh, oh, jeg røg ned. Ja. Jeg tager logo round. Ja, det gør jeg også. Var det dig, der ødelagde eller andet der? Åh, oh, ja. Der er en chest mere. Jeg gør en chest. Jeg har den her. Er Slurpy, eller den store juice der? Ja. Nå, det er samme, okay. Jeg blev lootet herinde, men jeg tænker, at det var ham, vi slog ihjel. Ham, der kom med granaterne. Ja. Nå, lad os bare komme videre, Jannik. Vi har lige hørt nogle skyde her. Ikke så langt herfra. Jeg tænker, at de har vundet og gået mod cirklen. Ja, det tænker jeg. Vi har der noget herinde. Mursten, sådan. Ej, nu gør den det kraftedeme igen. Gør den da? Kan du ikke styre musen? Ja. Prøv lige at komme over til dig. Prøv lige at se, hvordan det ser ud, om ja, du gør den til højre. Der er nogen over til venstre. Jo, jeg hører dem. Men lad os her. Dyk. Der er ikke noget træ, jeg bygger af, bare lige så du ved. Nej. Faldt du ned? Nej, jeg gik rundt om. De er nok højt oppe. Jeg ser dem herovre. Over mig, over mig. To styks. Nakker du to? Nej, jeg har ikke fået dem. Vent lidt. De bygger. Åh, bag mig. Der var en granat. Ja, det er bare min parole. Han er nede. Syn. Syn. Oh. Han har mig slet ikke med den der rifle. Slet ikke. Gør det ikke det? Nej. Vi skal til afsted. Jo. Jeg tager den der med, og så ligger der noget riffle der. Jeg har taget granat. Jeg skal lige have sat det her op. Sådan der. Der ligger ikke en sniper nogen steder? Nej. Der lå en sådan autoriffle, men... Ja, den har jeg taget. Okay, jeg har også en.
Altså, jeg mister kun... Ej, hvad mister jeg? Jeg mistede alt min armor. Jeg har 19 tilbage, så det er ikke så meget, han ramte mig alligevel. Nej. Oh, shit! Den lagde jeg altså ikke mærke til, den der. Altså, jeg kigger også lige noget andet sted ind. Det kan godt være, at vi skal bygge op på et tidspunkt, når vi kommer hen til næste by, og så skal vi bruge det der jump. Nå nej, du har ikke jump pad i det her, vel? Nej. Det var før. Nå, ja. Det. Den kunne vi selvfølgelig godt have brugt. For at hoppe videre. Nu her, ja. Ja, nej, jeg tænkte før. For at få komme om bag dem. Nå, ja. Ja, men det tager lidt tid, ikke? Vi døde ret hurtigt, synes jeg. Ja. Har vi lige lidt bedre våben den her gang? Ja, lige præcis. Vi havde kun SMG'er før, ikke? Ja. Du er da bare røv på så lang afstand. Ja, de gør. Jeg kan bedre lide Tech-9'en. Den der, den ligner lidt en pistol. End jeg kan lide den med Silence. Ja. Så synes jeg, den anden, den skyder her, du ved. Ja, det ved jeg ikke. Jeg føler, der er mere rive i hvert fald. Ja, det synes jeg, du er ret i, ja. Og så har den bare 25 bønder, ikke? Hmm. Skal lige have lootet lidt træ her. Ja. Der er også godt, godt på vej bag os. Vi har lidt nu. Ja, vi har lidt travlt. Den er lige ved at være der. Ja, det har vi. Den er bare hurtig. Vi skal nok nå det. Åh, oh, der ligger sgu et orange våben her, eller et lille. Hvorfor er det ikke blevet lootet der, mand? Hvad er vi sindssygt? Ja. Den er den fordre mig, hvis du kan bruge den. Der er ikke noget heroppe. Nej, men den grønne der, hvis du kan bruge den. Den kommer lige bag dig nu, Jannik. Ja, on the way. Super. Hun er gammel OL-deltager i sprinten her. Rigtigt? Fedt. Ja. Så har du fået den rigtige. Ja, lige præcis. Ja. Der er til gengæld nogle gange, jeg synes, jeg ved ikke om det er bare, når man har spillet lidt. Jeg synes jo bare, at de løber så langsomt. Ja, det er rigtigt. Så er vi inde. Vi skal ud og have nogle... Op til højre. Ja. Vent lidt. Kan du overleve? Gem dig. Bare gem dig. Kan du køre på dem? Bare skyde lidt på dem. Er han helt oppe på toppen? Han er helt oppe på toppen. Kan du stadig se ham så? Han er over, ja, han er over. Vent, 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 bare overhold, underhold. Åh, oh, shit. Bare skyde på ham, skyde på ham, skyde på ham. Jamen, der er jeg inde i... Jeg er inde i togen. Jeg kan ikke se ham nu. Hvordan kom vi op? Bygget, og jeg nakkede dem alle sammen her. Jeg er for vildt til det her spil. Jeg kommer. Der kommer orange. Der er lille våben til dig. Ja, jeg kommer. Der var tre herovre. Jeg troede, jeg var inde for kanten der, så... Ja, det var jeg sgu ikke. En anden gang, så bare for skudt, du ved, fordi jeg er oppe i et flank, ikke? Der er alt, hvad vi skal bruge herovre, Jan, ikke? Fedt. Ja, det tror jeg. Sgu nok. Jeg har også bare høstet alt. Der er seriøst alt, hvad vi skal bruge her til dig. Vi har et godt stykke vej igen, og vi har ikke så meget tid. Jeg tager lige et IR2. Ja, tag dem. De var smidt til dig, og ja. Godt, så lad os rende afsted. Har vi det hele? Ja. Så vi se, der er ikke ude her. Og lige lidt mere skud i den der, sådan. Jeg har ikke til min sniper. Hvor meget bønne? Hvor mange bønner har du? 13 til shotgun, 30 til riflen her, og... Havde du en sniper, sagde du? Ja, den der autos rifle sniper ting. Du kan få den til at gå ned af, i øvrigt. Ja, det var godt nogen gør her. Nej, men jeg frygter sgu, jeg skal ud og have en ny mus. Og det er den, der gør det? Altså, den er meget gammel, og ledningen er slidt, ikke? Nå, okay. Og det kunne godt tænke sig. Jo. Ja, der var en løs forbindelse, og... Ja, det kan... Men ja. Jeg ved sgu, jeg skal lige have testet det. Jo, der er en åben. Der er en chest derovre. Ja. Lige frem. Og vi har forholdsvis god tid lige nu. Ja, det virker... Om du skal bygge? Ja, smed. Ja. Ja, det må du gerne. Jeg kan være herovre.
Skal vi gemme den der... Nej, jeg gider ikke tage den med i hvert fald. Jo, der var da ikke jeg sad lidt travlt her. Ja. Du manglede ikke kugler til noget, vel? Og havde du en sniper? Ja, jeg har 8 i sådan en auto, den der blå autorevel. Der ligger har du 8 her. Skud? Var det det hele? Ja. Ja, vel den. Det er dem der. Er det ikke? Jo. Super. Jeg havde 200 et eller andet. Åh, oh, shit, mand. Hvad med til at den lilla? Har du masser til den lilla? Hvad sagde du? Ja, har du masser? Okay. 48, det er jo ikke noget. Jeg har 204. Åh, slet, mand. Så fik du virkelig hårdt. Jo. Der ligger et medkit dernede. Åh, oh, der er sådan en. Der er nogen, der har været her på et tidspunkt. Der ligger en af de der... Nå, vi skal lidt videre. Ja, den kommer nu. Ja, du kan hoppe ned herovre. Kom. Åh, der er nogen, der bygger derovre. Det kan godt være også, de skyder efter på spørg. Ja, det tror jeg ikke, de gør. Du tog den der til at eksplodere med, ikke? Jo, granatkasteren. Granatkasteren der, ja. De bygger herovre. Lige fremme. Skal vi engage? Ja. Yeah. Var de til højre eller til venstre? Og der er kommet nyt scope på, på den der. Det ser anderledes ud. Er det højre eller venstre, de er på? Lige fremme, tror jeg. Vi skal bare se, at der er en af. Vi har over til venstre. Vi har også bygget sten over til venstre. Okay. Der er nogen, der lootede den derovre. Lige her, ja. Død. Han fik 8 bønner. Hvad fanden foregår der? Der var et guldvåben her et eller andet sted, Henrik. Ja. Har du taget det? Det er en rocket launcher. Hvorhen? Hvor er det her? Jeg tager den. Jo, jeg tager den. Jeg skal også have en sniper. Fuck bandages. Ja, jeg tager den. Jeg har 4 stykker nu. Og jeg kan ikke have flere, Henrik. Der er 2 her. Okay, kommer. Jeg skal også lige have sat det her op. Lad os komme ind på cirklen her. Jeg skal lige have ordnet min våben. Jeg tager den her midtkit. Jeg kan ikke høre nogen bag os. Vi er ikke lige nøjagtigt ikke inden for cirklen. Jeg har 12 af de der RPG der. Og så har jeg en enkelt sniper her. Ja, og sut dadler, mand. Cirklen er ret lille. Lad os komme ind på midten. Vi kører over til det der elektriske tower der, eller hvad hedder det, strøm. Mm. Og så bygger mange, vi der, okay? Ja. Mange granat. 13. Har du det, 13? Hvor mange har du? 2. 2? 2. Og ikke møg. Det må vi lige se på, når vi kommer frem. Jo, men her der er vi cirka midten, så der kan vi begynde at bygge op. Bygger vi videre op, videre op. Åh, nu ved jeg ikke, hvorfor jeg vil 3. Vent lidt, kom her. Bygger lige flad mur her. Op over dig, det er jeg ked af. Så kan vi nemlig bygge videre op. Ja. Nå, lad os kigge rundt. Og de bygger hernede. Vi er vest. Lad os bare kigge lidt rundt, Janik. Ja. Godt tænke mig, at den blev bygget lidt højere. Kunne du det? Ja, oh, dernede. Jeg springer det, okay. Sæt sniperen på. Jamen, jeg kan nå længere end dig.
Oh, der kommer RPG. Han gemmer sig nede bag den første mur, eller den bagerste mur dernede. Oh, venstre, skud fra venstre. Pas på, Jannik. Ja, ind i huset, ind i huset. Jeg tager... Vi kan ikke kigge på det samme. Det går ikke. Jeg har sniperen, så jeg prøver at batte dem over i huset. Ja, han er løbet lidt mod vores venstre, ham der, du stod efter før. Okay. De er to dernede, tror jeg. Ja. Jeg skød lige over hovedet på ham. Jeg prøver at få dem væk, det der. Okay, klar. Han er stadig hen omkring huset. Mere. Du skal passe på, at du ikke bliver snipet, ikke også? Ja, ja. Fordi de har en. Jeg gider ikke bruge min RPG nu. Er der nogen granat? Ja, jeg har... jeg har skud. Bygger lige her. Og en flad her. Kom lige herovre. Holder lige øje med den anden. Og lav. Ja, jo. Åh, oh, der, bag os. Han er død. Et skud, mand. Fuck, hvor er det fedt. Jeg ramte mine fødderne. Jeg så også vildt derinde, han sagde, jeg har set en bag os. Jeg går lige over og sniper ham, så går han bare over. Skyder en gang, død, mand. Fedt. Okay, han løber så også lige mod derovre, ikke? Derovre. Fuck, jeg misser ham. Åh, det er heller ikke så svært, at han løber direkte. Han er nede omkring lærerbygningen. To styks. Hvis du... Nå, var det dig, der sagde, at man godt kunne smadre ballonen? Så de så en. Ja. Eller så den ryger hurtigere ned. Ja. Pas på, der er masser af hold endnu. Og lige mere, så du ved det. Der er også en ting bag os. Hvor er det henne? En er død, knock down. Åh, oh, vend den der, vend den der. Jeg skyder ikke. Åh, oh, jeg lader lige. Bare skyd på dem, du skal bare have tårnet dem ned. En død, ja, de er døde. De er døde, jeg fik med RPG'en. Jeg hedder den RPG, det gør det, ikke? Ja, mener det der. Det kan også godt have været kammeraten, der døde jo. Jeg tror, det var kammeraten, der døde du. Det var ham, der allerede var knock down. Ja, han hopper ud til venstre. Vi skal lige passe på vores flank her. Ja, de bygger ud til højre. Du kan ikke se dem på grund af træet. Hvor er han? Hvor er han? 23 skjold. På den side af træet, hvis du kommer herover til mig. Bare skyd på dem, skyd på dem. Jeg bygger, jeg skyder. Hvis du bare skyder. Du skal bare nakke dem, Jannik. Jeg har 77 skyder. Jeg bruger RPG. Det gør de også. Ja. Det er på den af. Jeg fik ramlen. Jo. Hvorfra? Kom ned. Jeg healer dig. Shit, man. Bare sid stille. Så håber vi på, at lortet holder. Vi bliver skudt fra flere sider af. Ja, jeg tager bare hurtigt medkit. Åh, oh, de kører på os. Kør på os. Ingen af dem er død. Jeg er nede. Uuuuh! Sådan, mand. Er du gal? Fuck! En afslutning!